Det startede som et fredeligt decembergæstebud, men nu er det fame ved at blive gilde. Kronen er en myretue, alle flipper ud, som om der ikke var et sekund at spille. Indenfor er festen ved at nå sit højdepunkt. Stemningen er nærmest orgiastisk. Alt går voldsomt til, men ingenting bliver taget tungt. Selv seksualmoralen er elastisk. I sølet udenfor ligger den månesyge mand. Han glammer som en kasteløs hyæne. Han har lånt sin krop ud og forgiftet sin forstand og sat sin selvrespekt i karantæne. Hans Ødipuskompleks er løbet løbsk og farvild. Nu er det kun hans livmoder, der tæller. Et hvert tilbud om kærlighed bliver brændt op i hans ild. Skønt han kun er et stort bund af piller. Kom til mit rum i nat med lommen fuld af hårdhvide varer. Han talte himmelsprog, men jeg kunne se, han var besat. Hans stemmeklang af fremmede fanfarer. Han tog mig til et andet univers, som troldmænd skal. Der healede han alle mine sår. Men jeg kunne se, hans rige var et land af koldt krystal. Og han skulle have min sjæl med hud og hår. Skrevne papir, et lykkeskrin med hemmelige rum. Spokvinden i baggyden, hun tog min sidste tier, selvom hun var både blind og stum. Hendes mund var lukket med de syv berømte sejl. Jeg så, hun gjorde korsets tegn i smug. Hun lærte mig, at fremtiden er kun min fortidsspejl. Og jeg spurgte endda kun, hvad gør jeg nu? Hvad gør jeg nu?